Velkommen til en ny episode af Det kommer an på. Jeg håber, du får en fuldstændig overdådig dag i dag. Og generelt uge. Fed start. Jeg håber også, at du bliver klogere på din træning i dag, fordi at i dag vil jeg snakke om, hvorfor det er, at du ikke får nok ud af din træning. Fordi jeg vil afsløre for dig med det samme, at det ikke handler om, at det ikke er fordi, du laver de forkerte øvelser, eller du ikke ved, hvad de magiske øvelser er. Det er heller ikke fordi, at du ikke spiser præcis det rigtige mad, eller de rigtige drikkevarer, eller tager de rigtige supplementer. Fordi det er meget mere basic end det. Og folk, som gør de ting, jeg nævner her i episoden i dag, de tvivler aldrig på, om de får noget ud af deres træning. Fordi når vi skal have noget ud af vores træning, så er der bare nogle helt generelle principper, som jeg har snakket om rigtig, rigtig mange gange, som skal være på plads, for at vi overhovedet kan begynde at tænke på specifikke kosttilskud, specifikke øvelser, specifikke fødevarer, timing af mad osv. osv. For det er ikke fordi, at alle de her små ting er ligegyldige, men hvis man ikke har styr på hele fundamentet for, hvordan man ser resultater i træningscenteret, jamen så gør de små ting ikke en fucking skid. Så i dag skal vi snakke om, hvordan vi får fundamentet på plads, for at vi overhovedet kan begynde at tænke på, om vi skal supplementere med kreatin, om vi skal tænke på, hvad det er, vi spiser en time til halvanden, før vi tager ned og træner, og om vi skal tænke på, om vi træner vores muskler i et forlænget eller et forkortet stadie. For alle de ting er fuldstændig fløjtende ligegyldige, hvis du ikke gør de ting, som bygger fundamentet for, at du overhovedet kan øge din styrke og øge din muskelmasse. Så selvfølgelig til at starte med, så skal vi have styr på vores træning. For at vi kan se fremgang i træningscenteret, så er træningen det vigtigste. Uden tvivl. Du kan godt fucke rundt med kosten en lille smule, og stadigvæk få resultater i træningscenteret. Du kan ikke træne og have en perfekt kost, og så se resultater. Det giver jo lidt sig selv. Så træningen er ubestridt det vigtigste. Og her handler det om, at vi har et træningsprogram, som er tilpasset til vores mål. Er vores mål at øge muskelmassen? Er det at blive stærkere? Hvor meget tid har vi til at træne? Har vi 3, 4, 5 eller 6 gange om ugen til at træne? Hvad er vores niveau? Og alle sådan nogle ting. Det er ikke raketvidenskab, og det handler ofte om bare at vælge noget, som man synes passer til ens hverdag. Fordi at en af de allervigtigste ting, vi lærer i dag, og her på podcasten, og ved at følge MMP Training Club, det er, at vi bliver nødt til at gøre noget over lang tid, før vi overhovedet kan begynde at tro, at vi skal se nogle resultater. Så du bliver nødt til at finde en træningsform, som er tilpasset til dit liv. Så hvis det er, at du kan træne 4 gange om ugen, skal du lave et program, som træner, som, hvor du kan træne 4 gange om ugen. Det kunne være et upper lower split, for eksempel. Derudover så er det super vigtigt, at vi har et program, vi følger. Og når jeg siger, at det er vigtigt, så er det egentlig bare fordi, at vi vil gerne sikre os, at vi laver nogenlunde de samme øvelser hver gang, således at vi kan tracke vores progression og se, at vi rent faktisk rykker os i træningscenteret. For at se fremgang i træningscenteret er alfa og omega, for at du får noget ud af din tid i træningscenteret. Det nytter ikke noget, at du går ned og tager fat i et par 12 kilos håndvægte og føler dig presset over at lave et par incline dumbbell presses, og så tænker du, nå, men så skal jeg nok køre 12 for evigt og altid. På et tidspunkt, så kommer de her 12 kilo for eksempel 10 gentagelser til ikke at føles lige så hårde, som de gjorde første gang. Og her er det vigtigt, at du går videre og går op til 14 kilo. Det betyder så, at hvis du førhen kunne få 12 gentagelser med 12 kilo, og du stiger til 14 kilo i din dumbbell press, så vil du sandsynligvis falde i antallet af gentagelser. Det vil sige, at du måske kun får 14 kilo for 9 gentagelser. Men det gør ikke så meget, fordi du er stadigvæk presset. Og med tiden, når du har kørt de her 14 kilo i 3, 4, 5 uger, så er du måske op at køre 12 gentagelser med de her 14 kilo. Og så er det altså tid
til du tager fat i 16 kilos håndvægtene. Og her er det en super god idé, at vi laver den samme øvelse hver uge, således at vi kan se, at vi rent faktisk rykker os i vores træning. Det er også vigtigt, at vi skriver det ned, for du kommer hurtigt til at glemme, hvor mange gentagelser du tog sidste uge, måske endda også, hvor meget vægt du tog sidste uge. Så vi bliver nødt til at sætte tingene lidt i systemer, for at hjælpe os selv med at få mest muligt ud af den tid, vi bruger dernede. Det betyder ikke, at vi skal lave de samme øvelser for evigt. Det kan vi i princippet godt, så længe vi synes, det er sjovt, vi er motiveret til at lave dem osv. Men det er super vigtigt, at du i hvert fald tager 1-2 øvelser per muskelgruppe og laver dem i de næste 3-6 måneder. Desto tættere på 6 måneder du kan føle dig motiveret til, desto bedre. Derudover så er det også vigtigt, at du presser dig selv. Og lidt tilbage til eksemplet med, at du tog 12 kilo. Hvis du kan tage 12 kilo 10 gange, så behøver du ikke stoppe ved 6-7 stykker. Vi bliver nødt til at komme op på tæt på de her 10 gentagelser, altså hvor du føler, du ikke kan tage flere gentagelser. Det behøver ikke være til absolut failure altid, men vi skal gerne have maks 1-2 gentagelser i banken. Det gør ikke noget at have lidt mindre, men lad os skyde efter 1-2 som et minimum. Også typisk fordi, at man har det med at være lidt mere god med sig selv, end man egentlig reelt er. Og med det mener jeg egentlig bare, at når man føler, at man har 1-2 tilbage i tanken, så har man måske reelt 2-3, måske endda 4 gentagelser tilbage i banken. Så derfor er det en god idé at skyde efter at gå til failure eller have 1-2 gentagelser i banken. Derudover i forhold til træningen er det også super vigtigt, at din teknik er standardiseret, og det er den i går så en korrekte teknik. Korrekt teknik menes der med, at du undgår skader, at du mærker det i den muskel, som du rent faktisk gerne vil mærke øvelsen i. Og standardisering af øvelsen betyder egentlig bare, at du laver den præcis på samme måde hver gang du går ned og laver øvelsen. Det vil sige, at du har det samme tempo, du har den samme range of motion for hver gentagelse, du tager. Det er langt vigtigere, at du laver gentagelsen korrekt og på præcis samme måde, som du gjorde sidste uge, end det er at få en ekstra gentagelse. Så er det bedre, at du kun får 70% af den næste gentagelse, i stedet for at snyde dig i godsøjen til at få 100% af gentagelsen. Fordi de sidste 30% er ikke for eksempel dit bryst, som løfter de sidste 30%. Det vil være nogle andre muskler, som hjælper dig, og derved vil du fjerne nogle gains fra den muskel, du rent faktisk forsøger at øge styrken eller og muskelmassen i. Derudover så kan du også potentielt øge skadesrisikoen en lille smule. Det er ikke nødvendigvis så meget, men det kan øge skadesrisikoen. Og hvis der er noget, som ikke giver os gains, så er det skader. Så træningen skal ligesom være på plads, og den skal være alfa og omega, og du skal komme ned hver uge, og det er super vigtigt, at du har så vælger det her program, som er tilpasset dit liv, fordi det handler om, at du bliver ved med at gøre det her i en lang periode. Som jeg sagde med øvelserne, du skulle vælge, at du kunne lave de samme øvelser for en muskelgruppe 3-6 måneder. Det er det samme med programmet, du bliver nødt til at vælge et program, du kan lave i 6-12 måneder, før at du begynder at kunne se nogen former for fremgang. Det her det er en langsigtet sport. Og hvis vi gerne vil være rigtig gode, så skal vi huske at have det sjovt imens. Men vi bliver også nødt til at møde op de gange, vi siger til os selv, at vi gerne vil møde op. Og vi skal sørge for, at vi giver den gas, hver gang vi er til træning. Derudover så er det vigtigt, at din kost er tilpasset dit mål. Og det betyder ikke, at vi skal ind og snakke om specifikke fødevarer eller lignende. Det du egentlig skal gøre, det er, at du skal gå ind og finde ud af, er det mit mål at øge min kropsvægt, er det mit mål at tabe noget kropsvægt, altså smide noget fedt, eller vil gerne vedligeholde min kropsvægt. De ting skal du ligesom gå ind og finde ud af. Du kan google beregn kalorieindtag, beregn mit kalorieindtag, og på diverse sider vil du nemt kunne regne dig frem til, hvad du cirka skal ligge på. Det er ikke så vigtigt, at du rammer præcist, men det er vigtigt, at du får et tal, du ligesom kan bygge ud fra.
Derudover skal du sørge for, at du får nok protein. Det er 1,6-2 gram per kilo kropsvægt, du vejer. Det er det antal proteiner, du skal have på daglig basis. Du skal sørge for, at du får i stedet mellem 25-35% af dit daglige indtag fra fedt. Hjemmesider vil typisk også hjælpe dig med at regne de her ting ud. Og de resterende kalorier kan komme fra kulhydrater. Her er det igen vigtigt, at det ikke bare er 5 dage om ugen, eller 4 dage om ugen, du rammer dine kalorier, og du rammer din protein osv. Det er vigtigt, at du committer til at ramme de her ting 7 dage om ugen. Fordi det vi igen prøver at fokusere på, det er at danne den her grobund for, at du rent faktisk kan se fremgang i din træning. Og det her med at øge styrke og muskelmasse, det er sgu en 24 timers ting, det er en livsstil. Så hvis du ikke gider at committe dig til at lægge en indsats, en lille indsats hver dag, så vil du ikke kunne få det store afkast, som er at se din drømme gå i opfyldelse om at blive så og så stærk, eller så og så muskuløs, eller smide så og så meget fedt. Vi bliver nødt til at finde en metode, hvorpå vi kan committe til at gøre de her små ting på daglig basis. Og hvis det her det er en kæmpe omvæltning for en, jamen, så gør det ikke noget, at man ikke lige er 100% fra dag 1. Men det handler om, at hvis du er et sted, hvor at du kan gå 40% ind i det her, jamen, så går du også 40% ind i det hver dag, og ikke kun 5 dage om ugen. Og det hjælper. Det er bedre at gå ind 40% alle 7 dage om ugen, end det er at gå ind 100% 3 dage om ugen. For i det, at du går ind 40% hver dag, 7 dage i ugen, gør, at du nemmere kan skrue den op til, at nu har jeg fundet ud af det her med træningen, og sådan, nu skal jeg lære at presse mig selv lidt mere, så går du op til 50%. Nå, nu har jeg styr på det med antal kalorier, nu vil jeg gerne lige være sikker på, at jeg opper min protein lidt, så går det fra 50-60% hver evig eneste dag. Og sådan stille og roligt bliver du bedre og bedre. Det handler ikke om, at vi skal gøre alting rigtigt fra i morgen. Det handler om, at vi skal sørge for, at vi fucking kommer i gang nu, og giver den indsats, vi har overskud til at give nu, med fokus på om at blive bedre fra uge til uge, måned til måned, år til år, og sørge for, at vi har det sjovt imens, således at vi kan blive ved med at gøre det i lang, lang tid. De ting skal ligesom være på plads, sammen med at du selvfølgelig sover nok, og du sørger for at få restitueret og ikke overtræne osv. De ting skal ligesom være på plads, før du overhovedet kan begynde at tænke på, om du skal tage kreatin eller ej, om du skal træne i forkortet og forlænget stadier, om du skal lave partials, om du skal lave alle de her ting, som du måske hører på sociale medier. Det er ikke fordi de er dårlige, og det er slet ikke fordi at de ikke har en plads i din træningskarriere, fordi det har de helt sikkert på en eller anden tidspunkt, eller på en eller anden måde, men de har det overhovedet ikke, hvis du ikke har styr på de fundamentale ting omkring træningen og de fundamentale ting omkring kosten. Det er lige meget, hvornår du får din protein i løbet af dagen til at starte med. Det handler mere om, at du får dine proteiner. Og ligesom den her tilgang eller mindset til, at vi bliver nødt til at starte med det, vi kan, og ikke stoppe os selv i at gå i gang, fordi vi ikke kan gøre det 100% fra dag 1. Den der, jeg ved ikke om vi skal kalde det perfektionistiske tankegang med, at alt skal være perfekt, før jeg kan starte, er egentlig bare en usikkerhed forklædt som i gåseøjne perfektionisme. Det er ens usikkerheder i, at man ikke kan lykkes, eller man ikke er god nok, og derfor gider jeg ikke engang gå i gang med at prøve. Men man bliver nødt til at indse, at alle startede et sted, og alle dem, der er godt i gang, og alle dem, der har træningen på plads, og kosten på plads, og tager kreatin, og laver de her fancy øvelser, og så videre, og forstår det, jamen de var også der, hvor du er. Der, hvor de måske ikke fattede en skid, eller der, hvor de kun forstod halvdelen af det, eller man følte, man vidste en masse, men man vidste egentlig ikke noget. Alle starter et sted. Og lad være med at tro, at du er perfektionistisk. Du er bare usikker på, om du er dygtig nok til at kunne gøre det her. Og tro mig, hvis du smider perfektionisme-ideen ud af dit hoved og bare går i gang, så er du god nok, og du er dygtig nok til at kunne opnå det, du gerne vil med din træning. Det er bare dine usikkerheder, der holder dig tilbage fra at starte i dag,
og dem, der gør, at du hele tiden siger til dig selv og andre, at du først starter i morgen. Så pak dine usikkerheder væk, kom i gang, tro på dig selv, og vær okay med, at du ikke er den bedste fra starten, fordi det er der fucking ikke nogen, der er. Så sørg nu bare for at komme i gang. Det er sådan set det aller vigtigste. Det er for eksempel også det, vi hjælper vores klienter med, det er ikke at lave den perfekte plan for et AI-genereret menneske. Det er at lave den perfekte plan for den individuelle klient, som kan se vidt forskellige ud, for det handler om, at de skal sådan set bare i gang. De skal give, de skal give den så meget gas, som de nu kan, og hvor de er i livet. Og det er sådan set det vigtigste, for at de ser resultater på den lange bane. Hvis du er super forvirret og har brug for noget hjælp, så kan du kontakte os via www.mnptrainingclub.dk og læse mere om et forløb, og eller skrive dig op til et ved mig, Oliver, Sejer, Rabbi eller i Odense, Jakub. Vi kører både fysisk og online forløb, så gå ind og tjek det ud på hjemmesiden. Og om ikke andet, så håber jeg, at du bliver klogere efter dagens episode, og jeg glæder mig til, at vi lyttes ved i næste episode. Peace.